Hej, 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 og god eftermiddag. Hej Marianne, jeg er lige i gang med at sætte tingene ordentligt op her, sådan, så jeg også kan få det på min computer. Jeg skal også lige se, om jeg kan få det på min iPad den her gang. Jeg tror det desværre ikke. Lukket her for lyden. Nå. Jeg kan desværre ikke få min chat med her. Det var da mærkeligt. Lige gå ind i gruppen her og se om jeg kan se det. Og hej Nadja, velkommen til. Er det mærkeligt? Jeg skriver lige en lille test her, for jeg skal lige se, om jeg kan se den på min egen. Nu kommer der noget her. Måske ikke alligevel. Jeg må se, om jeg kan se det. Nå. Jeg kan jo lige gøre lidt reklame her på Netto. Man kan få sådan en her fin kødsnor til en 20'er kun. Og den er altså rimelig stor, og der er rigtig meget på. Den er, hvad? Lidt over 8 cm lang. Og det er altså rigtig, rigtig lækkert. Det er sådan noget dejligt blødt noget. Sådan noget, sådan noget, jeg godt kunne kilde mig selv med på armen, da jeg var mindre. Det er, hvad man ikke gør, ikke? Men det her, det er noget rigtig lækker snor. Og så kan man gøre det, at hvis man ikke vil have den så bred, så kan man dele den op. Så man kan gøre dem mindre og tyndere, hvis man har lyst til det. Der er rigtig mange snore i her, kan jeg se. Der er 3, 5, 6, 7, 8, 9 stykker i, tror jeg. Ja, der er 9 styks. Så det er jo win-win situation her. Og de koster kun 20 kroner. Så jeg skyndte mig selvfølgelig gå over og købe 2 pakker, da jeg så dem. Nå, skal vi se, hvad klokken er blevet? Den er 59. Jeg tager lige en tår af min kaffe her. Så. Skal vi bare se.
Det er det her karton her, jeg har brugt. Og jeg har brugt nogle af mine smykker, de her runde ringe hernede. Dem her. Og det skal jeg nok vise, fordi det har jeg nemlig ikke vist på filmen. Så bruger jeg den her dies. Og der er de, den der til at lave resten. Og den her hedder en Joycraft og har et nummer, et nummer. Der. Den hedder 6002. Altså 6002/0509. Den her, det er bare mig selv, der har lavet sådan en en masking halløj der. Men det er i hvert fald den der, jeg skal bruge. Nu kan vi godt tage ud med det samme. Jeg har ikke grillen mere. Den blev simpelthen hentet her til middag. Det var hurtig ekspedition. Tjo, tjo, tjo. Men det er den her, vi skal bruge. Og det kan vi lige herover. Og så tænker jeg også, at vi skal have nogle grydelapper. Og vi skal have den der. Og vi skal have noget bestik. Og det er craft dice fra Sue Wilson. Og det er Creative Expressions. Og den har et nummer CED 23001. Og jeg skal lige se her. Vi skal have den der. Vi skal have bestikket her. Og så skal vi have den her. Den lægger vi lige herover. Så vi har det liggende sammen. Den her lægger vi lige væk. Kan vi lige lægge op på computeren. Og så har jeg taget det her frem, fordi det er det, vi skal bruge. Den her, den hedder Craft Perfect, og det er den fra Tonic Studio. Og den hedder December Skies. Og har et nummer. Jeg tror, det er det her. 9427 og E. Og den var i min pakke fra Tonic Studio. Det var det der hedder Tonic Craft Kit. Og det samme også med den her. Men jeg ved, at I kan købe det hos nu skal jeg lige finde kortet her igen. Der. Hintes Hobbyverden. De har i hvert fald også dem her. Og dem kan jeg godt anbefale. Man får varerne hurtigt. Så der kan man i hvert fald købe dem inden. Og i dag det tænker jeg, at vi skal bruge. Jeg vil lige se her. Et rigtigt spejlnød her. Nu skal jeg lige lægge den anden vej her, sådan, så I ikke bliver helt blændet. Det er det, der hedder et spejl. Og det er det, der er sølv. Helt sølv. Og her i, der skal vi bruge, skal vi lige finde den. Vi skal bruge sådan en her. Og vi skal bruge den her her. Og vi skal bruge noget af sådan en her, og det har jeg liggende hernede i min lille kasse, der står her ved siden af. Den her, det er den, der går med striverne. Den ene vej. Og den anden, det er den, der ser sådan her ud. Jeg håber, I kan se hele effekten med det. Jo, sådan der. Så lægger vi også lige væk. Hej Dorte, og god eftermiddag også til dig, og velkommen til alle sammen. Nå, derudover, der er brugt noget hvidt karton. Men det kommer vi tilbage til næsten allersidst. Så det her, det lægger vi lige herover. Og så er det så ganske almindelig sort karton. Det har ikke nogen glans eller noget som helst.
Jeg mener, det hedder Paper Line. Det, som jeg har købt ned hos min legetøjsforretning, som også er en hobbyforretning og også er et posthus. Hun er det hele dernede. Så det er jo dejligt. Der har jeg i hvert fald købt lidt dernede. Derudover så har jeg lige taget en lille kasse med, fordi jeg har skåret det mest af det ud på forhånd. Men jeg vil godt lige gennemgå, hvordan man lige gør det kort. Jeg tager lige en skærer. Og det her, det er ganske almindelig A4-karton. Sådan der. Jeg slår lige den her ud. Sådan der. Og kan vi lige passe på min dejser mig. Sådan her. Nu ved vi jo, at A4, den er 21 på den ene led her. Og på den anden led, det kan jeg aldrig huske. Det er næsten 30. Men det, jeg godt kunne tænke mig, det er, at på den lange led, der hvor det er, lågene kommer til at sidde på, der skal den hedde 10 cm. Og på den anden side skal den hedde 7 cm, og så 10 igen. Og der tænker jeg her, at vi tager 7 cm. Nej, nu skal jeg lige være med her selv. I må jeg lave rigtig ged i det. Bare se, jeg har skåret det helt ud nemlig. Og jeg har også mit reserve. Og så videre dernede. Sådan der. Det her, det er min base. Og hvis man tager den her, så kan man godt lægge den på den her led her. Det er sådan, det var jeg. Så vi skal have 10 cm her og 7 cm, og så en centimeter på hver sin side, fordi der skal vi lægge flapper sammen. Men hvis vi starter oppefra, så tager vi 1 cm, og den falser vi. Sådan der. Og det er toppen af den, og vi skal også have bunden. Så derfor siger vi, det var 1 cm, og så på 11 cm, der falser vi igen. Sådan der. Og på 12 cm. Nu er den her rigtig dum, fordi den skal op på de der 12 der. Nej, det skal den jo ikke endnu. Vi skal først lige have 7 også. Så 11 plus 7, så er vi oppe på 18. Sådan der, der falser vi også. Og så 1 cm, så er vi oppe på 19. Og den skærer vi. Og den her gemmer vi. Derudover så vender vi den på den anden side her. På den her side. Og her, der skal vi så have 1 cm igen. Og den falser vi. Løfter op her, og så skal vi have, kan vi se, den her vej her, 10 cm, det vil sige op på 11. Sådan der, og falser. Og så skal vi op på 12. Så lægger jeg lige den anden op her, fordi jeg kan ikke rigtig se det her på den her, og den er så dum. Så lægger jeg lige den her op til. Og siger 12. Det er cirka her. Der. Og den skærer vi. Eller så kunne man også bare lige have sagt 1 cm, og så skærer. Og vi gemmer også den her. Så nu har vi den første. Og så den ene skal vi så bruge en gang til. Men det vi gør, at vi bukker alle siderne. Alt hvad der kan bukkes, skal bukkes. Sådan der. Og så har vi den sådan her. Så gør vi lige det, vi tager en lille saks her. Og klipper sådan lidt skævt op på hver sin side. Det samme gør vi her også, men der klipper vi bare hele vejen op. Over til den anden herover. Og ikke helt op. Der skal lige være en millimeter op til kanten. Nu skal vi se, vi skal beholde den ene på den ene side her, og den anden skal væk. Så jeg tror, vi tager den her væk, der er her.
Den her på 7 cm. Der skal vi lige den fra. Og så tager vi her. Ligesom et V. Og her klipper vi lige hele vejen op. Og vi skal også lige klippe op her. Sådan der. Og sådan der. Så nu har vi en her, der hedder 7, 10 og 1. Og den anden vej, der har vi så 1, 10 og 1. Jeg klipper lige den anden ud. Jeg har en anden en her. Jeg klipper lige den der væk. Det er så godt at have en reserve. Om igen, så kan jeg jo tage kopi af det, og så lægge det op på gruppen, hvis der er stemning for det. Sådan der. Og her. Og jeg klipper også lige det samme af her. Ud fra 7'eren af her, der klipper vi lige den ene af. Eller skær. Sådan der. Og så skal jeg lige klippe hjørnet her. Og her. Og så det der V. Og halv V. Der er nok ikke mange, der kigger med i dag. Sådan der. Så. Der har vi sådan to her. Så det man gør, det er, at man sætter dem sammen her. Så man har en ende. Og sammen gør man også hernede. Så vi tager noget dobbeltklæbende tape. Jeg har lige haft den her. Åh, det var faldet ned bagved. Sådan der. Nå, så tager vi noget dobbeltklæbende tape og lægger på her. Og det er perfekt, hvis det er, at den passer i bredden. Og ellers må man lige lægge to på. Man kan også vælge bare at lime det på, hvis man har lyst til det. Det op til en selv. Sådan der. Og gør det også på den anden. Så. Har I ellers været ude og fejre mors dag, eller skal I ud og fejre mors dag, eller hvordan ligger det hos jer? Så har vi fået dem på dem alle sammen her på. Vi fortsætter her.
Jeg tror så må kun det mig selv, der sidder og kigger med her. Det var jo ikke så hyggeligt jo. Nu regner med, at vi skulle kigge her. I want to explain in English what I'm doing here. This will be the base. So I have 7 here, 10 here, 1 centimeter here. And everything is in centimeters. And then I have 1 centimeter, 10, and 1 again. You need to score it here and on the other side as well. And you need 2 of them like this. Then you fold it. And then you need to glue them together. Og nu er det så, at vi skal lige have limet dem fast sammen. Så kan jeg mærke, at jeg sidder noget lim ude på. Now it's like this. Nu ser den sådan her ud. Så skal vi have en bund her på. Og vi skal også have en oppe i toppen. Men den oppe i toppen lægger vi på som noget af det sidste. We take the bottom first. And that piece need to be 7 centimeter by 10 centimeter. And put it up here. Det vi gør, det er, at vi skal have et stykke, der hedder 7 cm og 10 cm, og det skal vi have lagt ovenpå her. Men skal et ekstra, fordi vi skal også bruge det ovenpå. Men det tager vi, når vi kommer dertil. And I have been... I'm been making this. Jeg har lavet dem på forhånd. Det virker, som om den er lidt skæv, den her. Så det er.
make sure it stay together, all four pieces. Jeg sørger for, at alle sammen de sidder godt til alle hjørnerne her. There we go. Turn. Turn it around and take something you can slice on the bottom. Make sure everything is glued together. Tag en lineal og lige tryk ned i bunden, så I er sikre på, at bilen tager ordentligt fast på bunden her. Så nu sidder den helt fast. Og undskyld den grimme lyd der. Then we take this to the side. And this is the top as well, to the side. Så har vi brug for at skal lave en tallerken, og der havde jeg tænkt mig, at vi skulle bruge det her. Og jeg tænker også, at vi skal lave grillhandsker i det her. Jeg har lavet en tallerken på forhånd, og det jeg har gjort, det er, at jeg har brugt den her, der hedder en tomme. Jeg har bare kørt den ind på her. Nu laver vi den en gang til, fordi så kan jeg gemme den som en skabelon. Sådan der. Og det er så en tallerken. Gemmer lige den der. Derudover skal vi jo bruge dem her til nogle rester. Så nu lægger vi dem lige op her. På det sorte kartongreb her. Når vi sætter den. Og så skulle vi også bruge to af dem der til varmepladerne. Og så klipper man bare to med sådan nogle her. We're gonna use two of those here and this for the plate to the fork and knife. And this is for the fire in the size. Godt. Derudover, så har jeg lavet en af den her. Den hedder 10 gange 2 cm. Nej, 3 cm, undskyld. 10 gange 3 cm. Og så har jeg falset den på midten. Og så bukker vi den, fordi den skal vi have på. Det er det næste. Ja. Den skal vi have på herude siden her. Sådan der. Og der skal vi så have vores runde ringe her. Det er dem, man skruer op og ned på varmen. Og hvordan jeg har lavet dem, der har jeg taget min hullepunch her. Og så har jeg bare klippet ned i. Sådan der. Og så kommer den ud her. Rigtig, rigtig fin. Og det kan vi godt dække op her. Hvad har vi heroppe? Okay. Vi skal jo lige have det hele med hernede jo. Ikke? Sådan der.
Og så har jeg fundet det sådan en lille glas der. Jeg fandt det, da jeg var ude at gå i går. Så tænkte jeg, der skal der op på sammen med en tallerken og bestikket. Nu laver vi lige den her. Vi piller den ene af de her sider af. Kom så, lille ven. We are going to take the size off here and put this in the front where we need the bottom on. But we need some double-sided tape here as well. And this piece is 3 centimeters and 10, and you need to score it 1.5 centimeters. Jeg bliver nødt til lige at sige det på engelsk også, fordi jeg har fået nogen ind, som også gerne vil vide, hvordan man lavede den her. Men i det, de forstår dansk, så har de spurgt, om jeg vil være sød og lige sige det på engelsk også. Så selvfølgelig er det det. Og fordi det er en mega fed grill, den der. Åh nej, den skal vi ikke have pillet af nu. Then we take it up here. And we're gonna put it up. So it is straight here. Yeah. And here. Then we not need to flip it up. Just a corner here. Vi bliver nødt til lige at løfte op ude i hjørnerne her. Bare lige sådan, så jeg kan få den her til at ligge deroppe. Sådan der. Nå, væk. Det var utroligt, med slet ikke tisser der. Så er der en der, tror jeg. And the other side as well. I må meget gerne lige skrive hej, hvis I sidder og kigger med, så jeg lige ved, hvem der er med her. If you're looking and you don't understand Danish, just type hello or something like that, so I know you're here. Sådan, og så tager vi den her øverst. This size need to be on top. And down. Like this. Sådan der. Så skal vi have de her markader på her. De der små. Jeg vil lige have det her herovre. Sådan her skal være på. Jeg har godt nok fået lavet et rod herovre, må jeg sige. Det havde jeg også, da jeg sad og lavede den første gang. Sådan der. Den der putter vi på her. I take some glue. And I take those small things here. On the side. Jeg prøver at ramme i midten. This one is for the side table. With some fire on, or heating plate, there is also on the other side. De her termostater, eller skrubber ned her, det er til dem, der kommer herude sidebordene, hvor der er de der varmeplader i. Og så har jeg bemærket her, at der er jo 3 af de her riller her. Det er ligesom det delt op her. Så derfor tager jeg 3, sådan så den varmer op, ligesom en almindelig grill. Så er der en her. Og så en på hver sin side.
Jeg kan så fortælle, at den ligner faktisk min egen grill, bortset fra at min grill, den er... hold op. Ja. Min grill er bare i helt metal. Den er ikke sort. Ej, dårligt. Dejligt, du er her. Nå, vi skal lige have den her til at sidde ordentligt fast. Det er ligesom, om den ikke rigtig gider at sidde fast herovre i siden. Sådan der. Så har vi grillen her. Hvis du sidder og laver den sammen med mig samtidig med, så sig endelig til, hvis det er, at det går for hurtigt. Fordi så skruer jeg bare lige ned på charmen og kører lidt langsommere. Gemmer lige de her tre her. Så skal vi ikke bruge. I hvert fald ikke lige nu. Vi skal i hvert fald bruge to af dem. Vi kan jo lige så godt lige lave de der varmeplader der. Der skal ligge her. Dem havde jeg lagt her. Det er dem, som jeg også har klippet ud herfra. Og der tager jeg simpelthen... Den her hulforstærker. Oh nej, så skulle jeg ikke have klippet dem ud der. Så klipper jeg dem bare ud sådan her. Sådan der. Og jeg tager lige en til. Jeg ved ikke, om der er hul her, eller om der ikke er hul her. Vi prøver her. Nå, det var selvfølgelig lige der. Det er klart. Sådan der. Har vi de to der? Den der kan godt bare ryge ud. Jeg kan lige det derovre. Og så skal man lige huske at tømme den også. For de der små dutter her. Og det gør den lige med en nål her. Nogle flere ned i, kunne jeg lige se. Sådan der. Og så lukker man den bare igen. Sådan der. Og der skal vi selvfølgelig også lige lave dem her, hertil. Og så lægger dem for skudsen, så de ikke ligger i rillen sammen. Så putter noget lim her på. Jeg er sikker på, at den ikke ligger på skudt her. Sådan der. Vi tager også den anden her. Og herinde i midten. Nogle vil nok vælge den røde, fordi så skulle der måske ligge noget mad på grillen og sådan noget. Det kan man også sagtens gøre, men det har jeg ikke valgt. Jeg gad ikke at skulle lave alt muligt med mad på grillen, og det ville ellers være pisse fedt og sådan noget, men det er bare alt for stort et arbejde. Og så lægger jeg bare den her blanke ind i midten her. Hvis den ellers vil. Sådan der. Den her kan vi fjerne bagefter. Jeg kunne selvfølgelig også bare gøre sådan her. Kan jeg ordentligt til at lægge den inde her. Sådan.
Det er så til varmtiden ude i siden. Og dem laver vi så nu. Jeg skal lige finde klog til den her. De ser sådan her ud. Jørgen. Sådan der. Så har vi taget her. Jeg har taget et stykke, der hedder 9 gange 9. Og dem tager jeg to af også. Og der har vi lige her. Vi siger, at den her skal være 9. Og gange 9. Og så kan man vælge at tage et scoreboard, eller man kan bare gøre det her på den her med at falde. Vi fjerner lige kniven her. Det skal så være i 1 hele vejen rundt. 1 cm. 1 cm all around. And it's 9 cm in square. And you need 2 of those. Og dem her skal du også bruge 2 af. Bend them over. Og så brøjer du dem bare i alle siderne her. And don't cut the corners. Du må ikke klippe hjørnerne, fordi det vi skal gøre, det er, at vi skal klippe her og heroppe. Ikke ud den side, fordi de skal gerne være herude og se pæne ud. Så vi klipper bare lige over. Og lidt på skrå hernede. I hjørnet. Så det ser sådan her ud. Lige over. Og lidt. Og det er kun på flappen her, man skal klippe lidt. Og så vender vi den om. Og klipper lige over. Og lidt skrå for flappen. Og så også her. Og det gør du på begge to. Og den skal vi også lige have foldet. Jeg er for dårlig med at tage saksen af fingrene. Sådan der. Sådan. Nu skal vi lige her fjerne alle de her nubbeduller her. Og så klister vi dem sammen her. Men først så skal vi lige have dem her på. Lige så vi kan få lidt af det der lim af, der sidder. Det kan man godt. Sådan der. Og dem klister vi bare på. Helt ud til siderne og det hele. Hvis du føler, at du har fået meget på, så gør lige sådan her på din hånd. Og så sætter du den bare cirka i midten. Og nu kan jeg ikke rigtig finde ud af, hvad midte er. Så det bliver bare sådan der. Sådan. And now you put the glue on, just like the other one, and put them in the middle. If you think you have too much glue on, put it on your hand.
And then in the middle here. Like this. Okay? Tid til at lime. Time to glue. Bend them down here. Now you need to put some glue on here. Du skal kun putte lim på vingen her. Og så også på den anden selvfølgelig. På alle fire vinger, der er her. Så for den sidder helt lige ud til. Make sure it's really straight here. Otherwise it will go and make a bow or something like that. And that is not nice. Man skal virkelig være helt sikker på, at den sidder helt ud til. For den kan godt bue. Og så ser det ikke særlig godt ud. Sådan der. Bukker vi den her ned. Den der. Og så bukker den her oven ned. Sådan der. Same here. Vi gør det samme her. Og vi gør det samme også på den anden. We're doing it on the other one as well. Like this. Press it on the side here. Now you have the side table. Ta-da! We need some glue on here. I forgot. Sorry. Make sure it's the ugly one that is turning inside the grill. Sørg for at få dobbeltklæbende tape ind mod grillen her, og det skal være på den grimme side. Den pæne side er der, hvor det var, vi bukkede. Jeg glemte bare lige at putte lim på den her. Det skal man lige huske at gøre, inden du limer dem helt sammen. Shannon, are you watching now? Vi venter lige med at sætte den på, til vi er helt klar. Wait to put it on, until you're ready to take them all on. Vi får så lige her, vi skal lige have puttet noget lim på her. Double tape, eller double clipping tape. Det gør vi igen her, hvor vi har den lige kant. Og så bukker vi den godt ned her. Og så bukker vi ned her. Sådan der. Og så putter vi lige. Den sidder helt lige her. Sådan her. Også her. Sådan. And now we have the two sides table. Og nu har vi to af de her sidebord her. Så nu begynder det allerede at tage rigtig form nu.
så det ligner en rigtig grill. Men vi venter lidt endnu. Nu skal vi have lavet. Kan vi se her. Hvad er det, vi har her? Og ja, det er den, som der skal køre ind over her. Så kører hernede fra og ind over. Og den her, den skal hedde gange 15. 12 centimeters here and 15 here. And you need to score it at 1 centimeter and 1 centimeter. Det du gør, det er, at du skal false dem ud i hver sin side med 1 centimeter. Så 12 gange 15. Og så bukker vi den her. Sådan der. Og så også herude. Og lige limen på kanten her. Det var ikke så godt. Vi skal lige have fjernet limen her. Vi tager lige den der på. Så gør du det. Nu skal vi have den til at runde lidt. You need to bend it over, but not too hard. So use your ruler. Go like this. Look from the side. You can use a pen as well. Just roll, but not all the way down. Like this. There we go. Når der ikke gør det, så pas på, at I ikke får hakker i. Nu fik jeg hakker i min, så det var ikke så godt. Vi skal også bruge to gange låger. Og de her låger er 4,5 gange 7,5. You need to make the doors in the barbecue. And it have to be 7.5. centimeter long and 4.5 the side and two of them as well. Gonna make it here. Okay, 4.5. Og gange 7.5. Så er vi også til tingene. Og dem giver jeg væk. Sådan der. In the front, you need to have the things you need to open with. Take your hands on and open. Det vi skal have, det er nogle håndtag. Jeg ved ikke, hvad det hedder på engelsk. Så derfor prøvede jeg så godt, jeg kunne. Nå. Og dem har jeg klippet ud her. You need 6 piece of this size, and that is 1 centimeter in the side and 2 centimeters long. Så 1 centimeter den her vej og 2 centimeter den her vej, og vi skal bruge 6 af dem. Why 6? It's because you need to glue them together 3 by 3 like this. Gonna see if I have them all. I do. Det kan blive her, vel, ja. And then you need a smaller piece, 1/2 centimeter, and 2. And 6 of them as well. Så der. Så skal vi have limet dem på. You need to glue them together. 3 of them. 3 af dem her. 2 cm gange 1 cm. Og vi skal have 3 af dem på.
træ. Så er det næste træ her. Jeg undskylder, hvis det er, at de blænder, de der. Men vi skal bruge dem nu her. Jeg håber ikke, de blænder for meget. Sådan der. And then we take the other tree, smaller one, 0.5 centimeter, and 2. Så tager vi de tre mindre her, og de skal hedde 2 centimeter og en halv. Altså 0.5 centimeter på den korte side, og 2 centimeter på den lange side. Og tre af dem sammen. Og det gør vi 2 gange, så vi har 2 håndtag. Sådan der. Så skal de bare limes på de andre. And then you need to glue them in the middle of here. If you can. Hvis du kan, så skal de helst sidde lige i midten. Og så skal de sidde her. Skal jeg lige have en anden hånd her. Cirka midt på. Plus minus. Sådan der. Og på den anden side. Nu gør du lige lime over på den side her. Det er ikke så godt. Det kan man altså lige prøve bare lige at krasse af til sidst her. Det burde kunne komme af i hvert fald. Fordi det er på sin en spejlside. Så kan vi lige skal sætte dem på med det samme. Make sure you have same size from out to in. Sørg for, at du har samme centimeter her, som du har nede under og over til den anden. Og nu ved vi jo, at den her den er 10, og den her den er 4,5. Det vil sige, en lille kvart over til hinanden her. Nu lægger vi lige om på her. Sådan der. Og sørg for, at de er lige høje. Højt op. Der. Take your hand inside. Tag hånden indenpå. Og så sørg for, at de sidder ordentligt fast. Og bare sæt løg her. Nu begynder det at ligne mere og mere en grill. Som I kan se, så tager det ikke ret lang tid, når man først har forberedt det hele her. Og ellers så tager det heller ikke så lang tid. Sådan der. Så. Det begynder at blive fint nu, hva'? Jeg skal lige have en tår af min kaffe. Sip of my coffee. Åh ja. Jeg skal lige sidde lidt anderledes.
her på min stol. Sådan der. Nå, nu skal vi have lavet vores riste. Så jeg har taget den her lille en her. Og så bliver vendt den op. Sådan der. Den sætter vi lige fast. Sådan. Vi tager lige mine plader her. Sådan der. Og lægger en ned. Og den her. Det er det der vinduesparti der. Og det lægger vi bare ind på her. Kan alt få den ind i til at starte med. Jeg hedder det. Det får den langt, alt for langt ud til at starte med. Det er så irriterende. Sådan der. Flytter den af. Vender den om. Og jeg er nødt til at use sisseling. This one here. And you need to form them down where you have the holes. I skal bruge ciselængskuglen her til at gøre det ned i der, hvor det er, det er ligesom her, men bare på modsatte side. Fordi så løfter de sig endnu mere, og så ligner det nemlig en rigtig rist. Og det ser så fedt ud. And there you go. How beautiful it is. Og så tager jeg lige min skærer her og skærer det her af. Sådan så det har nogenlunde samme tykkelse, så op ved kanten her. Need to cut the side off. So it's gonna be like this. Yeah, two of them. Og jeg brugte den anden hænde. Nå, dem har jeg kun. Dem her er åbenbart. Så ikke nogen reserver. Vi lægger den her op. Sådan der. Igen, men vi har gjort dem her færdige. Vi vender den op og gør det samme. Thank you.
now you have two pieces of them. Really, really smart. Sådan der. Og så skal vi så lave de her. Hvad er det med dem her? Dem her har jeg taget som hængsler tilbage. We need to make two of them. And they are 2.5 and 1/2. 2.5 centimeter and 1/2 centimeter. We need to put them on the back here with the top on. But we do that to the last, so we need to look up for those. Sådan der. Prøver vi dem her. Sådan der. Så tager vi den her op igen. We need to create two of them. And I was thinking to use the same as the plate. Nice color. I love the color. And then just cut it. Two pieces. There we go. And get rid of those here. We don't need them anymore. We need this. Okay, make this one first. And we need to create this one. And we do it like this. See? Yeah, like this. Maybe. There we go. And this one here. So a little bit closer. There we go. You can use some masking tape or something like that if you want. Vi skal jo så bruge to af dem her, som er grydelapperne. Det ser jo godt ud, når der hænger to. Har den sådan en fin effekt hernede i. Sådan der. Den her kan vi godt lægge væk. Det skal vi ikke få mere af nu. Vi skal lave den en gang til. Og så har vi fået lavet den her. Og der skal vi lige lave et håndtag. Og der tænker jeg, at vi skal lave det sort. Så derfor skal vi lige gemme den her. Sådan der. Og så putter vi den der på der. Så lige fjerner det der sølv. Her. Sådan der. Og så lægger vi den bare op til. Lægger den sådan her. Så håndtaget bliver sort. Og selvfølgelig en grydelap mere. Og vi skal ikke bruge mere bestik. Det tager vi lige af her. Sådan der. Og så kører vi den igen. And one more.
We can glue them together like this. Let's do so. Just a little bit glue in here. Bare lige lidt lim indeni, hvis den ellers vil. Men de skal sidde sådan lidt forskudt af hinanden her. Jeg skal jo forestille, at de skal op og hænge jo. Sådan der. Og så skal vi have kniv og gaffel her. A fork on the plate. And then knife. So we take the knife. Glue it only here. Vi tager kniven og kan lige proppe lim ude i den ene ende her. Sådan der. Og så løfter vi den op og lægger lidt længere ind. Så er vi sikre på, at vi heller ikke har for meget lim på. And then the fork. Only out here. There we go. Så lægger vi gaflen sådan her. For at vise, at vi ikke er færdige med at spise. Sådan der. Det bliver bedre og bedre. Skeen her skal vi ikke rigtig bruge til noget. Det kan vi gemme til en anden god gang. Og det her og her. Og så har vi lidt for lavet et håndtag. Den her. And we need to cut it a little bit down here. Vi skal lige klippe bare lidt af. Meget lidt af. Når vi den om, det siger, at jeg skal lige have en pincet her. Fordi det her, det kan jeg ikke selv holde. Det er lige småt nok for mine fingre. Sådan der. Og så tager vi bare det ned over her. Just on top af det. Sådan. There we go. I have a dog. That is making noise when he sleep. Så det er min hanhund, der ligger snorer her. Sådan der. Og så kan vi også lægge den der væk. Hov, vi skal lige have tømt den helt. Sådan der. Og så kan vi sætte den her væk. Og den skal vi ikke bruge mere nu. Sådan der. Vi skal så lige have lavet noget sjovt her, inden vi fortsætter. Jeg har nemlig lavet en brugsforvirring. Ikke brugs noget, men en brugsforvirring. Eller også man kan lave det som et menukort, hvis man har lyst til det. Og der tager man simpelthen det, der var tilbage. Og der skal vi bruge, vi skal have lige den der centimeter, vi har fået falset her. Sådan der. Der skal vi bruge 5 cm ind. Og mange af den her? Ej, den var desværre ikke 10. Øv, øv. Hvad med den her? Er den 10? Kan vi køre den 10 her? Her kan vi køre den 10. Godt. Sådan der. Og så ser vi 5 cm her. Sådan der. Og så falser vi den på 5. Så bliver det nemlig sådan en lille sød bog her. Og der kan man så skrive menu på, eller hvad man nu har lyst til. Vi fjerner lige det her. Og så tager vi det hvide karton her. Og den skal så sidde 10. Kan vi se her, hvor meget den her på? Den er på 15.
5, 10, 15, ja, lad os gøre det sådan. Så vi siger 10 her på den her. Er det ikke? Jo. 10 på den her side her. Og så 5 cm. Og 5 cm. Og det er så herinde, man så kan også skrive sin hilsen, hvis man har lyst til det. Og vi skal også lige false dem på 5 cm. We are making a little book. A size 10x5. Score it in the middle. So it says 5 and 5. Make only one. You can write menu on it, or you can write instructions, and then you can write a little note, say happy birthday or congratulations or what you need. And we're making 3 pieces of them, or 2, or only 1 if you need. Du kan lave hvor mange du har lyst til i den her lille bog her. Jeg laver 3, fordi det synes jeg, det er lidt sjovt. Sådan der. Så tager jeg mod igen her. Take them out. Then you take the glue. Put them in the middle. Like this. If the glue wants to come out. Og så åbner vi bare her. Og så putter vi lim ned, hvis limen ellers vil. Og ellers må jeg tage en ny lim. Den her, den er ikke meget for at arbejde med mig mere. Så ellers der er rigeligt i. Nej, det gider jeg ikke at bruge mere tid på. Jeg tager en ny. Jeg har forladet en reserve her. Ja. Det er ikke en god reserve. Det er også det, jeg siger, at vi må have fat på en nål her. Jeg har sådan lidt forskellige nåle her. Hold da. Den har vi stikket lidt for længe, den her. Au. Prøv lige enden her. Stadigvæk. Sådan. Så tror jeg, der er hul igennem. Det vidste jeg ikke. Det var lige godt utroligt. Prøv lige med den anden så. Jeg tror sommer, den har ligget for længe, den anden. Nå, så må vi jo se, om den her virker, så må vi bare skifte ud, jo. Det er der så ikke, der kan være. Vi prøver lige den. Sådan der. First one. Og sørg for, at den sidder ordentligt fast inde i midten her. Virkelig er mest helt ind i. Sådan der. Og så klipper jeg lige den hvide kant af. Cut the white piece off. So it's not so ugly to look at. Sådan der. Kan jeg huske at pille den af her?
skal bare væk. Sådan der. Og så tager vi den her. Og lige laver et hul i. Det er den lille punch. Og så sørger vi for, at den sidder oppe i hjørnet her, så godt som man nu kan. Og helst ikke for langt ude, og ikke for langt inde. Og vi prøver der. Det passer perfekt, det der. Kan vi aktivere det her også? Sådan. Så er det den der væk. Og jeg sætter også lige den anden væk her. Og så skal vi ikke bruge den her mere. Jo, det skal vi. Kan lige se. Åh ja. Der har jeg sådan en her. Med sådan nogle små ringe ind i. Eller man kan tage en lille kæde. Nu tager jeg bare en lille kæde her. Jeg har sådan en sølv en her. Og så putter jeg en metalbørg ind i. Sådan der. Oh. Den skal vi lige have klippet af her. Der sidder noget gammel lim på den her, så vi klipper lige lidt af den. Sådan der. Og så sætter vi... Oh, jeg skal ikke sætte det til min negl. Sætter vi den ned igennem her. Og jeg lige skulle åbne den lidt mere. Sådan der. Den er måske for langt inden. Ah, nej, den er her nu. Nu skal vi bare lige have den ud på den side. Kom så. Sådan der. Og så tager vi så kæden her. Hvis den vil. Det vil den måske slet ikke. Nå. Det vil den slet ikke nu. Det er også lige meget. Så tager vi bare sådan nogle, der hænger sammen her. Og putter ind i. Og det vil det heller ikke. Det driller bare helt vildt lige nu. Det er typisk mig. Det må helst ikke falde ud, den her. Samme over på den ene side her, sådan her. Sådan der. Og så klemmer vi den lige med sådan en her. Nu er det her godt nok en bidetang, men det er jo lige meget. Og så har vi sådan en lille ring her. Sådan der. Så kan man så skrive, hvad man har lyst til. Sådan der. Så tager vi lige den her væk. Sådan der. Åh ja. Så langt så godt. Så skal vi have lavet de her ude på siderne. Og der skal vi lige måle også, fordi vi skal have lavet de her, der går op herude siden. Jo, så de går op sådan her. Og der har jeg taget noget karton, der hedder 6,5 gange 5
Og så har jeg klippet dem sådan her. Jeg tog bare sådan en rund en og lagde op på her. Og så kørte jeg den bare skævt ned her, og så klipper jeg dem samtidig. Så I ser sådan her ud, begge to. Vi skal jo så på hver sin side. Men der skal vi jo så lige have det til at fungere sammen med, med vores låg her. Men til at starte med, så skal vi lige sørge for, at vi også lige har de her på her jo. Og de her, de er 6 cm og en halv. 6 cm and a half. For this one there needs to sit here and on the other side as well. And then I have created two of those. There is 6.5 cm and 5. And then you need to round the corner here like this to this. Vi klister først lige den her på her. Det var da utroligt. The other glue don't want to glue. Sådan der, så på den her. Så skal man selvfølgelig sørge for, at den ligger nogenlunde lige. Og så tager vi handskerne her, og skal de forestille dig, at de hænger herpå. And the gloves, here. There you go. And then I'm thinking we are going to have a table here. Not the table, the plate. Vi skal lige have en tallerken stående. Der kommer jeg til at sige noget andet før på engelsk. Der vi går. Og så skal vi have det lille glas, men det tager vi lige til sidst. Fordi det er jo altså noget tungere. Så sætter vi den på her. Remove the double-sided tape. Vi fjerner tapen her. Og sørger for, at den er lige med godt op til. Sådan der. Og så sætter vi den bare helt op til kanten. Så hold op som overhovedet muligt. Sådan der. Og så lige ind og trykke herinde på bagsiden. Du kan også lægge en stang eller et eller andet beskyttelse nedad her, hvis man har lyst til det. Sådan der. Vi tager den anden. Den her er vist ikke det ordentligt. Prøv lige den her. Sådan der. Åh, oh, der har vi jo ikke prøvet en dims på. Det skal vi lige hurtigt have gjort. Og sørg for, at limen vender den her vej. Sådan der. Der var virkelig godt, at jeg har klistret den her på. Så der vil den her på. Sådan der. Så, så langt, så godt.
Så skal vi så have en plade op her. Vipper vi lige den her op af. Fordi den skal sidde fast på her. Men først så skal vi lige have sat siderne på. Vi venter lige med den her. Den er lige det her. Sådan der. Jeg skal lige have en tår af min kaffe. Den er godt nok blevet meget kold. Jeg kan ikke rigtig se, hvor mange der kigger med. Det er som om, at min computer går i stå. Nå, vi skal bare putte dem her på. Så vi bukker dem her. Fordi det er dem, der skal klistres på her. Sådan her. Nede fra her. Og så skal det ellers bue op af. Så vi tager her, og så siger vi, hvor skal den bue henne? Den begynder allerede at bue her. Så vi kan godt begynde at tage den her på. Og så skal vi have klippet her. Vi klipper lige et lille hak her. Der. Vi gør det akkurat på samme side. Jeg tror, det er her omkring. Sådan der. Og så prøver vi igen. Der er hernede fra. Så det passer perfekt der. Så limer vi det på med det samme. Og her bruger jeg bare ganske almindelig lim. Så jeg lige har lidt tid og kan rykke den på. Så den ikke bliver bare sat fast med det samme. Sådan der. Her lidt ind. Sådan der. Og så har vi lige en lille kant hernede, vi lige skal have klippet af. Og her. Sådan der. Vi sætter også lige den anden side på. Og det er så den her. Og vi putter lim på her. Og så. Sådan der. Så skal jeg lige 2 sekunder her. Sådan der. Og der klipper vi også siderne af her. Og den fik vi rimelig godt med af den her, så det var godt nok. Sådan der. Og så skal vi jo så have limet her. Så det vil sige, at vi skal også have et hak her. Lige her omkring. Hellere lave lidt for mange end for få. Og det er lige op over her. Jeg kan se det her. Fordi de kan bare overlappe hinanden, så det betyder ingenting. Og se, så kommer man op her. Nu tror jeg, jeg har gjort noget helt galt her. Eller hvad? Ah nej, den er god nok. Vi skal lige have den her. Den her, den er 5 cm. Det skal vi jo også lige have heroppe jo. 5 cm op. Det har jeg glemt alt op. Det skynder vi os lige her. Måske over ved 5 cm. Det er godt nok svært, når nu vi har lavet det her.
Jeg prøver så godt, vi kan her. Alligevel. Cirka her. Så skal jeg lige have fjernet kniven. Sådan der. Det er fordi, det skal jo være om til ryggen, det her. Og der skal vi jo også lige klippe lidt af her. Nu kan jeg bedre få det til at passe sammen. Den er det så helt forvirrende ud. You need to score it from the behind 5 cm up and cut the corners here. Sådan. Og så skal vi have dem her til at sidde sammen herover. Så den sidder fast her. Og se, det sidder perfekt det her. Så vi gør det, vi prøver lim på her. Den her bukker vi bare den anden vej, og så kan vi lime den bagefter. Meget smart. Så helt op til kanten her. Helt op. Sådan der. Og så går du indenfor her. Og så skal vi lige her. Lige med den lille tab her. Og få det på. Sådan der. Til hjørnet her. Og så tager vi den anden. Det er det, der er siddet lige her. Den gider ikke, at jeg bukker ned. Så vi må tvinge den. Oh. Og så sætter vi den op til her. Se, hvor fint den bliver. Sådan der. Vi gør det samme herovre på den anden side. Bukker dem her ind. Bukker den der og limer her. Make sure they are straight in the behind here. Remove the glue there's left over. Fjern limen med det samme, og der du kan se, der er lidt til overs. Sådan der. Sådan der. And then the corner here. Glue it. Og vi tager hjørnet her igen først. Og limer. Så vi har fået lidt ekstra lim her på. Skidt fedt med det her. Det kan vi fjerne. Og så tager vi den sidste flap her. Og limer hov. Jeg beklager, hvis I ikke rigtig kan se det. I kan se hernede. Og det limer vi op her selvfølgelig. Uti. Sådan. Kan det her. Åh ja. Sådan der. Og så skal vi lige have den foldet lidt her. Også lige så forsigtigt. Push a little bit here. So it will stand up like this. Og så skal vi også have nogle håndtag her foran. Det har taget en lang den her gang. Jeg tror vi gør det som sidst. Klipper den op. Og nu bliver den skæv. Driller. Sådan her. Og så putter vi dem her på.
Og den anden, der har brugt noget, noget mat sølv. Det kunne man også sagtens have gjort, eller du kunne have brugt dem samme, de samme, som der også er her på lågene. Det kan man også gøre. Som I kan se, så ser den meget skæv ud lige nu, men vi skal nok få den rettet op. Jeg bare sidder og arbejder lidt med den. Sådan, nu tror jeg, den er der. Så tager vi lige og sætter den der væk der. Så skal vi lige have den her på. The same as the bottom. 10 by 7. 10 gange 7. Og det sætter vi på her. Kan jeg have nålen her? Den der. Og så har vi lige den her på. And this is 2 cm by 10. To make it stable here. And then some glue. Jeg bliver nødt til at putte en ekstra, der hedder 2 x 7 cm eller 2 x 10 cm. Ej, det kunne godt være, at jeg lige skulle have proppet det der glue på først. Pyt. Kan vi ikke fylde den af? Det var. Og hvorfor? Det er simpelthen for at få noget stabilisering inde bagved. For ellers vil den her stå og flappe på et tidspunkt, og det er ikke så godt. Vi skal have noget stabilt noget bag i os. Sådan der, så er vi også enige med den her. Sådan der. Så sætter vi den lige på. Helt op til. Og helt op til. Sådan der. Så er den sidder ordentligt fast. Og så kan vi bare lige have fjernet limen herfra. Den flap, der sidder her, det er så den, der skal tage fat i selve låget. Sådan der. Og så lægger vi den her ovenpå. Og vi skal selvfølgelig sørge for, at den sidder lige alle vejen. Hold da, den sidder godt nok ikke fast her. Sådan der. Sådan. Yes. Jeg rykker limen her lidt. Sådan der. Og så piller vi limen af her. Det kan også godt være, at vi skulle måske have prøvet dem her på først, Pia. De er lidt for store, så vi tager bare lige og klipper en millimeter af i hver sin side. Så vil de gerne passe. Okay, det var godt nok skævt. Jeg skyder med skarpt her. Sådan der. Lad os se bare. Sådan der. Dem er lige meget lige på her.
Sådan der. Tager vi den yderste først. Sætter lige her. Sådan der. Vi kan få en finger ind under her. Og lige. Det kan vi ikke. Det må blive så godt vi nu kan. Sådan der. Sådan. Og så har vi kanten op der. Jeg sætter lige den her væk. Og jeg fjerner lige resterne her. Sådan der. Vi skal have den her på her om bagved, så vi skal lige have fjernet limen herfra. Eller, hvad hedder det, beskyttelse? Nu skal vi se, hvor den sidder helt i. Måske hvis vi lægger den ned. Nej. Men det gør den anden vej, måske. Ja. Vi kan nå at rykke den bagover. Det kan vi ikke. Den har ikke limet endnu. Der. Sådan der. Det jeg gjorde, det var, at jeg lige stak den her ind for ligesom at lade den der kant på selve låget her, så vi har den limet ordentligt fast her. Bare se der her. Den kan både være lukket, og den kan være åben. Sådan der. Og så bag i, der skal vi jo lige have vores dem her. Så det bukker vi lige. Sådan der. I hængsler. Som man kalder det. Vist nok. Sådan der. Der kan vi den lige ned. Og så er det bare en lomme bagpå, hvis man skal nu give nogle penge. Eller hvis man skal give gavekort, så kan du også lave en lomme her om bagved. Det var det, jeg gjorde på den anden. Der lavede jeg lige sådan en lomme bag i, fordi han skulle have penge. Men nu ved jeg, at den her, den skal ikke gives til noget, hvordan de skal have penge. Eller han skal have penge. Sådan der. Så har vi et stykke grill med en grillbog. Og vi kan så putte et glas rødvin på. Jeg gør lige inden den fast på. Jeg kan bare lige holde den lidt, for ellers så glider den rundt, kan I se. Der skal jeg lige have fjernet limen bagefter. Det var det dog. Nå, gør sådan her. Put det tør hurtigere. Jeg kan også lige blæse lidt på det. Sådan. Så har vi et stykke grill.
med tilbehør. Og den her. Og med låger og det hele. Hvad siger I så? Kan den godkendes? Hej Gitte. Vi er ved at være færdige her. Eller vi er færdige. Så det var vores lille grill for i dag. Jeg håber, at den er brugbar. Og jeg håber, I får lavet nogle fede grill også. Jeg kan lige sætte sådan her, så man bedre måske kan se. Sådan der. Det gør du bare, Gitte. Det er helt okay. Nu er den i hvert fald lavet, så I alle sammen kan se, hvordan den er blevet lavet. Men I må alle sammen have en dejlig dag, og vi ses derude. Hej hej!